Perfect. Det her har vi en hund, som hedder Rasmus. Hvad siger du, Rasmus? Kan du sige hej? Kan du sige hej til alle de mennesker? Hvad tænker du, Rasmus? Skal vi se din næse nær op? Skal vi se den? Skal vi se det? Hvad siger du, Rasmus? Hvad er det? Det er en kamera. Kan du se den, Rasmus? Vi kan se din næse ret godt. Ja, det kan vi. Er du en god dreng, Rasmus? Er du en god dreng? Rasmus, hvor er din ball? Hvor er din ball, Rasmus? Ved du, hvad jeg siger, Rasmus? Hvor er din ball? Hvor er det gik af? Hvor er det, Rasmus? Din ball? Kan du se efter? Så du efter det, Rasmus? Hvor er din ball, Rasmus? Hvor er din ball? Er det derhen? Er det derhen, Rasmus? Jeg synes, jeg er... det er din ball, Rasmus. Hvad siger du? Siger du sådan, Rasmus? Rasmus har fået den ball. Har du travlt, Rasmus? Nej, det er det forkerte ord. Jeg ved ikke det rigtige ord. Men man kan godt se, at Rasmus kan lide hans ball. Vil du give den til mig, Rasmus? Vil du give mig ball? Vil du give mig den? Vil du give mig den? Nej, Rasmus, giv mig ball. Giv mig den, Rasmus. Rasmus, giv mig den. Vil du give mig ball, Rasmus? Vil du give mig den? Giv mig den, Rasmus. Giv mig. Se, Rasmus. Rasmus, giv mig den. Giv mig den, Rasmus. Up. Rasmus. Vil du give mig den? Giv mig ball, Rasmus. Giv mig den. Rasmus. Giv mig den. Rasmus. Giv mig den. Rasmus. Jeg har fået ball. Hvor skal du hen, Rasmus? Hvor skal du hen? Det var smukt. Du har din ball, Du har det. Så, den her ball er en magisk ball. Ja. For vi skal tosse den. Det er nogen slags australisk boomerang ball. Så skal du se, hvad det betyder. Se, det er en boomerang ball. Snart skal det komme tilbage. Ja, se. Det er kommet straks tilbage. Og det har en hund med. Ja, det er en hund, som hedder Rasmus. Silly Rasmus. Det er en engelsk ord. Silly. Silly Rasmus. Silly Rasmus. Du har tabt din ball, Rasmus. Hej. Silly Rasmus. Rasmus, giv den op. Rasmus. Han har fået den i luften. Ja. Så. Til min gode ven Benner, og så anden gang. Til min gode ven Walter, som var i Hemmingsen i Belgien. Vi håber, at du har forstået alt. Så for mig og for Rasmus, så siger vi godnat.